Frederik Munksgaard, 2-0 sejr Lemvig i dag. Lad os helt back to basics. Er det fortjent at Fremad vinder? Så på spilmæssigt, så er det nok lidt 50-50. Det er mange fejl, begge hold, mange chancer. Altså, vi har de største, synes jeg. Og for at kun prikke to ind, det er ikke sådan helt retvisende, men de skulle også have. Altså, de har to lige på keeperen, og ja, Federer står en god kamp. Alexander Schmidt, Fremad er blevet lidt en kunstklub. Det kan vi jo ikke gøre for, sådan er det svært blevet. Eller blevet. Er det lidt svært at spille på en græsbane i dag, som tekniker som dig? Det er i hvert fald udfordrende, vil jeg sige. Det er ikke ligesom at være hjemme i Herning på kunsten, hvor man kan drible lidt, og den ikke glider lidt fra hinanden, men vi vandt jo, så det var det vigtigste. Hvem gør det godt i dag, Alexander, synes du? Jeg synes, det er hele vejen rundt. Vi spiller en god kamp. Jeg synes, Fausten spiller godt ned i forsvaret. Vi holder clean sheet. Broge gør det også godt. Hele bagkæden gør det faktisk super godt og fedt også. Ja. Og midtbanen. Munksgaard, er Alexander Schmidt lidt, hvad hedder sådan noget? Burde han have nævnt sig selv her? Ja, lidt anonym i dag. Jeg laver ikke sådan det helt store op på han, men er god defensiv, og ja, det er det, man skal på sådan en bane her. Det er nok også første gang, du nogensinde har udtalt det om Alexander Schmidt. God defensiv. Schmidt, målet til 2-0. Ja. Der har Frederik Munksgaard jo sidst på, mener han selv i hvert fald. Ja, det er rigtigt, ja. Jeg vil nok mene, at det er en god assist at få i hvert fald på et lækker mål. Ej, det er virkelig godt mål af Markus. Hold nu kæft. Det var ude for volley goal, så det var et lækker mål til 2-0, må man sige. Tak. Så. Tak. Søg om sejren. Så er det tak.